Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersø i Skanderborg. I dag handler det om en produktinformation. Vi har det her lukningssystem, som alle kender. Faktisk så er det noget af det bedste, der er kommet ud af vores månelanding, fordi det var noget, der blev udviklet i forbindelse med NASA og folk, der skulle på månen. Men vi har et problem, for vi har lidt svært ved at få det navngivet. Vi kalder det jo Velcro i alles tale. Men Velcro er et firmanavn, og det er helt fint, når Velcro-båndet kommer fra Velcro, så må det gerne hedde Velcro. Men vi har andre producenter, hvor det ikke er Velcro, der producerer. Så vi har ligesom let efter det rigtige navn. Det bliver også kaldt for amerikanerlynlås, men man skal jo passe på i dag med, hvem man har som allieret og alt muligt, så det er heller ikke det rigtige navn. I sin tid blev det også kaldt for Eskimo-lynlås, og Eskimo den går heller ikke mere. Det var et eller andet med lyden af en kold kvinde. Jeg ved ikke lige helt, hvordan historien den var. Så det har mange forskellige navne. Det er også nævnt som den grove del som han, og den bløde del som hun. Men der er vi også noget med noget kønsopdeling, vi heller ikke må mere. Så vi har simpelthen været rundt omkring så mange forskellige løsninger. Og vi er kommet frem til, at fremover i Stoffersø, så hedder det simpelthen kan kras og kan ikke. Så næste gang I kommer ind for at købe velcrobånd, om det er online eller i butikken, så er det bare hen og bede om, jeg skal gerne bede om 2 meter kan kras. Så ved vi, hvad I snakker om. Fordi denne her fantastiske lukning kan jo bruges utrolig mange steder. Rigtig god 1. april.